Vi har fået helt nyt merch, så skynd jer ned på link i beskrivelsen og bestil det, inden det er for sent Hej sammen og velkommen til endnu en video på min kanal Og i dag, ja, der spiller vi noget der hedder Mall Tycoon Og mall, det er jo sådan et indkøbscenter Så vi spiller indkøbscenter tycoon Vi køber først lige pladsen her Og så lige nu, vi har 0 kroner Vi har 0, oh, vi, får, vi får penge her Jeg skal lige spørge om ting, jeg ved ikke hvordan jeg får penge lige nu <laughs> Er der nogen der køber i min butik? Okay, ved du hvad, det tænker vi godt vel Vi kan købe, vi kan købe, øh, guld og det, det virker som noget jeg gerne vil have. Sådan der. Vi har 14. Nej Bum. Nu har vi 16. 17. Bum. Så kører vi simpelthen en floor. Og så, så kan man se der. Der er en der har første etage. Og anden etage. Eller 0 etage og første etage. Der er en der kun har første. Og der, der er også en der kun har en etage. Men. Det har vi via den 0 etage. Så vi kan ikke rigtig sige noget vel. Men. Jeg tænker at i den her video. Der skal vi blive sindssygt OP. Lad os lige prøve at en shop. Til at starte med ikke. Double cash. Auto collect. Segway. Ekstra tips, jeg tænker at vi godt kan købe double cash Sådan der, double cash, og så tænker jeg også at vi køber uh, Segway Speed Det lyder som noget jeg gerne vil have, Segway Speed Hej, så, så har jeg den her Okay Ej, det, det er jo ikke så meget hurtigere, vi har allerede 100 170, vi kører væk Vi har købt væk, vi har også næsten en hel, en hel shop nu Vi køber en eller anden piller. vi køber en eller anden frame vi kører noget glas, vi kører en eller anden, en eller anden vej ind. Så er den der vej, ja. Og så kører vi nogle døre. og oh, det kan vi ikke. Vi har købt døre. 138, 150. Åh, oh, ja, ja, vi har masser af gode ting. Sådan der, der er dør. Den åbner. Bare security. Er det Robux? Jeg har ikke nogen. Jeg har ikke nok penge. Okay, så det er ikke Robux, jeg skal bruge. Så, der, så er det bare dem her. Hvis jeg gør sådan her. Jeg kan købe en, en, sikkerhedsvagt. Eller okay, måske ikke en vagt, men i hvert fald security. Min, min, hvad hedder det? Jeg tjener lige nu 13 kroner i sekundet. Uh, vent, så det vil sige, hver gang jeg køber et ting her Hvis jeg køber den her Plus 1, 14 i sekundet Okay, så hver kan man køber et eller andet Så får man plus mere i sekundet Vælg en ny butik Okay, vi, vi skal vælge en isbutik En, hvad, øh, kasketbutik Eller en pizzabutik Øh, uh, vi vil gerne have en isbutik, ikke? Nå, vent, så kan man vælge forskellige der Okay, men vi har bare fået Vi har bare fået et eller andet der er ikke rigtig nogen kunder endnu, men det giver god mening. Vi er ikke rigtig så meget. Vi køber en elevator op til 0. station. Det er lidt dumt lige nu, hvor vi, vi, har ikke rigtig købt lande. Vi får plus 1, så det er ret godt. 200, det har vi ikke rigtig råd til. Vi har ikke, lige nu har vi ikke råd til sådan super meget, men hvis vi gør sådan her, ikke? så siger vi, køb et checkout. <laughs> nu kan man i hvert fald betale, ikke? og det er det vigtigste. Nu kan man betale, er der noget, man kan købe? Mm, der er ingenting, man kan købe. Man kan i hvert fald også sidde ned og betale. Det er rigtig godt. Kan du købe is nu? Det kan man ikke, nej. Og det er, uh... Det jeg ved det ikke. Showing next button. Nå, no, nej, no, nej, no, nej, no, Jeg, no, no. jeg behøver ikke at vide, hvad, jeg skal købe. Det, det kan jeg godt selv. Bum, sådan der. Nu har vi købt is. Nu kan man købe... Man kan i hvert fald kun... Man kan købe en varflot bære, ikke? Der er i hvert fald ikke nogen is. Jeg ved ikke, om I is i skufferne, eller hvad der sker, men... Uh, det har jeg i hvert fald ikke, ikke hørt om før. Det, det vil jeg nok ikke selv købe. der er det isene er der. Okay, så nu kan man købe ting. Nu kan man købe ting. Hvor meget får vi egentlig nu hver gang? hver uh, hver sekund, kan man se det? 25 sekunder. Vi får 26 sekunder, og vi får gang 2 og oh, der er et eller andet herinde Hvad sker der herinde? Hallo? Er der et eller andet, øh, åh, oh, der er en anden lås på, der er en lås på der Okay, åh, oh, der kommer en Der kommer folk, kommer ud af elevatoren <laughs> Undskyld, hvor kommer I fra? Jeg har ikke andre steder i butik Okay, det forstår jeg ikke, men ved du hvad Vi der, nu kan vi købe area Wow Okay, ja, der, der er en del ting her Og oh, ja, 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 okay, vi kan købe nogle ting her Vi kan købe et lille fedt sted her bum og bum Så kan man lige sidde der Så er der endnu et area vi, har, vi, får 33 sekunder lige nu Isbutikken, den er fin Get ice cream Nå, sid ned Nå, vent Jeg kan også gøre det Jeg kan sidde ned her Nej, det skal jeg ikke Hvordan spiser jeg den? Jeg er kommet til at tage for min egen butik Jeg ved ikke om det er nogen god idé Så, så mister jeg lidt penge jo Så mister jeg is Ja ah, Okay det skulle jeg nok ikke have gjort Vi køber en ny butik En salon Haircut Haircare Okay eller ice cream, skal vi have mere? Okay, det er nok dumt at have to ice cream, ikke? Vi køber en beauty salon Eller beauty hall, et eller andet Vi køber en beauty salon, okay Jeg ved ingenting om det her Men, hvad, hvad, hvad betyder det der? Build more electronics Build less food and beauty Okay, okay Hvem siger det? Fær nok, altså så må du bare autocollect Okay, ja, den behøves vi ikke Okay, så der kommer der en eller anden mand, der står og siger Vi, du skal ikke købe mere af det, wow det var nok ondt. Jeg havde heller ikke tænkt mig at købe mere nu, når jeg har en af hver jo. Plus 5. Bum. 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 Og bum. Så. Må vi bare lige nu et, en ting der. Og så har vi simpelthen også. Så kan man blive klippet, tror jeg. Jeg tror, man kan blive klippet her. Her kære. Det lyder ikke som. Det lyder mere som, du kan få. Du kan, dit hår kan blive taget godt om. Men du kan ikke blive klippet. Der er heller ikke nogen klippeting. Du kan kun få nogle ting i dit hår. Okay, vil du hvad, det tænker vi ikke over. 1000. Bum. Så er det næste, vi køber, en Ja, det er så åbenbart ikke. Det er så åbenbart ikke en beauty clothing. Så kører vi electronics, ikke? For det var det de sagde. De sagde at præcis så, så bliver han glad ham der. Køb mere Build more clothing eller general. Køb lidt mindre food og beauty stores. Fair nok, Åh, oh, der er en, der er glad. Han gav mig 1100 kroner yeah, i, hvad hedder det? Hvad hedder det nu? Drikkepenge. Huh. Profil. Profil penge. Okay. Shop. Der har vi det hele, eller det har vi ikke, men vi har i hvert fald en del. Okay, så det vi gør, 3000 vi kører et area, så kan man lige, brrr, vi hopper lige over alle dem her, sådan der, nu er, vi, nu er der to steder man kan sidde, vi får 50 kroner i sekundet, 50 i sekundet, det er for sindssygt, så begynder vi også lige på den her, sådan der, så har vi lige fået et elektronisk butik, det er allerede en god, våg. Wow. der er en der døde, okay, hallo, mester. nu må jeg lige sige noget, ikke? hvis du skal være i min butik, kan du ikke dræbe nogen, han har ikke nogen øjne, jeg ved ikke, hvad jeg taler til. Hvis man skal være i min butik, kan vi, sætte, kan vi eventuelt sætte et skilt op? Hvis man skal... What? Han har kæmpe... Hvis man skal være i min butik, skal man ikke dræbe folk. Det, er, det kan jeg lige så godt. Det er en butik, jeg har kørende her i øjeblikket. Der var for mange, der døde Jeg ved ikke hvad det. Altså, okay, det er lidt mærkeligt her. Vi kan få en, en telefon. De står, de står og gør ting. Reparerer telefoner. Hvad er de nu gør? Du står og hamrer på det her? Dumt der hammer på telefonen, okay? Hvis du skal være i min butik, skal du ikke... Okay, jeg ved ikke om ham, der masserer telefonen, eller hvad der sker. Jeg forstår det ikke, vel? Men det behøver vi ikke tænke over, fordi vi får bare penge for det, ikke? Der er folk, der tænker, de kan godt købe den her telefon. Eller vi kan godt få repareret den her telefon. De ved bare ikke, at de, de står og hammer på den. Okay, vi kan købe et slips forretning eller et accessory, eller en smoothie store. Jeg skal købe mindre food og beauty, og mere tøj. Så jeg tænker, at vi køber accessory store, ikke? Boom, accessory store. Sådan der. 800, sådan der. Prøv lige se, nu kan man købe her, det også. Det er ikke dumt. Jeg vil glæde mig til, at vi får anden sal på. Eller første sal på, hedder det nok. Sådan der. Vi får 70 kroner i sekundet. Og så er der den her. Vi kan også købe et area. Vi kører den her, ikke? Hvad skal vi nu købe? Mere general. Pet products. Den er rare. Haha. Pet products. Sådan. Bum. Nu kan, man, nu kan man også komme med sit... Øh, se, der er en, der har en is. Er der nogen, der sidder på de her? Der ikke. lige nu er der ikke nogen, der sidder har vel? Men, men, det kommer der. Det kommer der helt sikkert. Bum. Hvor du hvad, skal vi købe den her autocollect? Vi kører den her autocollect, Autocollect kommer penge så bare. Jeg tror bare, pengene kommer ind til mig så. Ja, så kommer penge bare her, så vil vi ikke engang gå Det er smart. Det er ret smart. Der er folk, der skal have nogle ting. Det er så godt, det her, ikke? Så blup, blup, blup. Ja, ja, ja. Prøv at se det der. Så 85, nej, 89. Er det ikke 89 nu? 89 kroner i sekundet. What? så kan man så kan man få sit så kan man få sin kat herind og jeg ved ikke hvad man kan vel altså jeg er dårlig til det her men det er godt fordi nu får vi ekstra penge uh, vi tager den her hallo den her og den her nu kan man sidde mange steder se der er en der bruger Der du bruger med, med is og alt muligt nej hvor godt jeg køber en plante jeg køber en plante nej jeg får en hel krone mere for den der plante folk vil bare købe så meget mere når de ser den der ene plante jeg forstår ikke hvorfor jeg får flere penge for at placere en plante jeg burde miste penge jeg forstår det ikke vel sådan her Åh oh nej, vi, vi har ikke helt nok endnu Vi har helt vi får 96 i sekundet Det går godt nok sindssygt Okay, vi mangler dog, hvad mangler vi overhovedet at købe? Purchase any store Elektronik, videospil store, video store, eller office supplies Okay, så tænker jeg at vi har en videospil, ikke? Vi skal have et videospil Bum Og bum, så kan man købe, der er noget for alle, ikke? Der er noget man kan købe is Du kan få dit øh, dyr herover Du kan købe hatte som hedder Epic Hats med Z. Okay, det gør, at vi skal ændre navnet på den der. Det ved jeg ikke helt. Jeg, er ikke, jeg står ikke helt inden for det der. Er der nogen, der har, har, har I venten med mig? Har I ventet med mig, det der navn er? Epic Hats med Z. Ej, det ved jeg ikke helt. Ice Cream Heart, den går vi med til. Cool Cuts. Uh, det, det, det lyder godt. Over, overpriced phones. <coughs> okay, nu skal jeg lige hurtigt have en snak med jer. Prøv at høre. To, to ting, jeg lige vil sige. Ikke? Den ene er, du hamrer på telefonen. Det er en super dum idé. Du hed, din butik hedder øh, uh, lidt, lidt for dyre telefoner. Det, det, lyder ikke som noget, jeg tænker, der er nogen, der vil... Pretty Pet Shopping, Den er god. RB Games, jeg ved ikke, hvad RB Games står for, men det, det, er, helt, det er sikkert fint. Det, det er sikkert, man kan købe en Playstation 5 der. Man kan købe, jeg ved ikke, hvad det der er. Xbox, I uh, don't know. Jeg ved ikke, hvad de her ting er. Og så kan man købe nogle videospil her. Sådan. Buy, set, piece. Buy, set, piece. Bum. Oh. Tada. Så kan man købe, så kan man nu, åh oh, det er det er ovenpå ikke, by escalator, by floor, by floor Men jeg tror, jeg tror, har vi nu fået et endnu et, har nu fået endnu et, uh... nej det har vi ikke, dammit, jeg troede vi havde fået endnu en Okay vi har bare købt, vi har bare købt et flot til her ikke, det er også fint, vi har købt en scene Nej det er ikke en scene, okay jeg troede vi havde købt, peace, jeg ved ikke hvad vi har købt Vi har ikke købt, en... okay vi har købt en scene, jeg troede vi havde købt en scene, det har vi overhovedet ikke, det var for sjov det var overhovedet ikke rigtigt det her. Men vi har købt at vi, går, vi løber bare over dem her. Det er næsten sådan en minigame, bare løbe over dem her. Vi får så mange penge lige nu. Bling, bling, bling. Prøv lige at se, hvor mange penge vi får. Vi 127 sekunder. Bling, bling og blong. Sådan. Hvad er det her for noget? Er det bare sådan forskellige madbutikker? Der er nogle... Hvad er Det, så? det her er tacos. Pandekager. Wow, du gør bare, hvad du gør. Ikke? Det er super fedt. Sushi. Er det sushi? Det ligner sushi. Og hvad er det så det her? Der kan man få nogle pomfritter og nogle burgers. Super nice. Hvad kan man få herover? Kan du få hele kyllinger? Du kan kun få kyllinger. Det er godt nok en mærkelig butik. Hvad er det her pizza? Det ligner sådan noget pizza noget. Og hvad herovre. Der kan du få slush Sådan. Det er ikke dumt. Ja. Prøv lige at se min shop. Altså vi får 133 sekunder lige nu. Okay vi har købt. Vi har købt en elevator. Nej en hvad hedder det der. En rulletrappe. Vi har købt en rulletrappe. Det er det næste vi mangler. Hvad hvis jeg går herind? Okay så er der floor 9-12. Okay, men vi... Okay, det er lidt sindssygt. Så meget kan vi ikke. Men vi har 20.000 nu. Oh, jeg, jeg fik plus 50. Oh, nu har vi fået endnu en. Yes. Der er altså bare ikke super meget heroppe endnu, vel? Nu får vi 183 i sekundet. Jeg har lidt lyst til at prøve at købe lige nu. Hvad er det, nu VIP gør? Jeg kan flyve. Jeg får VIP-tag. Okay, det, det lyder ikke som noget, der sådan er super godt. Det lyder ikke. Ekstra tips. Det kunne være noget, jeg gerne vil have. Ikke? Hvad er jewelry og bank? Jeg har lyst til at købe jewelry faktisk Vi vil købe et, uh, hvad hedder det Så er det, åh oh, der var en, der tippede mig Tippede mig 3.900, fedt Okay vi vil købe sådan et, uh, en smykkeforretning Kør en smykkeforretning Så Så nu når vi skal så kan vi så få en smykkeforretning Øh uh, inventory 1 Køb flere general Eller clothing stores Okay problemet er At den vi har ikke Åh oh, det er clothing, haha Select, vi har nu købt Nej vi godt vi har nu købt en oh, By Island Display Ja Endnu et Og en nogle stands Ja Check out der kan man kan betale Vi får mega meget lige nu Og den her Vi får mega meget What det her jewelry det Det er svært at sige Det var mega godt Nu kan man købe en smykke, en ting Sådan der er en hoppe Du går den forkerte vej du, Okay, du mangler lidt, du mangler, du har ikke, uh, har du, du har kun trænet det ene ben, eller hvad sker der? Jeg forstår det ikke. Ved der det er fint, ikke? Okay? noget lys, Kører en elevator, så kan man komme herop, det er så godt. Køb et area. Det er en lidt mærkelig måde at bare sige det på. Du, her kan du købe et område. Øh, uh, tak for området. Sådan, okay, nu kan du købe alt muligt mærkeligt her. Okay, men det næste, Åh, oh, der er et brev. Oh, der er der et brev. More progress. Okay, lige nu så er vi på floor 1. Det var det. Tak for brevet. Jeg ved ikke, hvem der sendte. Hvem der sendte? What? Jeg ved ikke, hvem der sendte brevet, men tak for det. What? Der er mange parkeringsbiler derovre. Der er alle mulige parkeringsting Hvorfor har jeg ikke parkeringsting? What? Han har højt Okay, det skal vi lidt Det skal vi også Føler jeg Måske bare ikke lige nu men Jeg tænker, at vi kan gøre ikke? Vi kan også, altså også købe en bank Vi køber også en bank Så næste gang Så har vi en bank Hvis vi skal herovre, ikke? Sådan der Hvad skal vi nu købe? general og food store. Og den her, den er general Bank er general Så det passer meget godt Så kan vi købe en plante der får vi, vi får plus 13 kroner i sekundet for at købe en plante Det er lidt mærkeligt at sige jeg ja, er sådan der i kø. Man kan være i kø, så kan man få nogle sæder her. Så kan man få en, en dør og en væg. Så, nu kan man gå ind her. ja, det er lidt mærkeligt. Så kan man købe øh, en desk og en vault, hvor der sikkert er penge i. Ja, what? Okay, det, det ser på totalt filmagtigt ud. Det er bare sådan en kæmpe vault. Okay, 360 kroner i sekunder. Brrr, så tager vi det af dem her. Bling, blong, bling, blong. Sådan der. Og så skal vi have endnu en af dem der, ikke? Okay, I skal lige passe på, vi, burde vi ikke en på en eller anden måde sætte sådan nogle ting op? Der er et kæmpe hul i væggen Eller i gulvet Du skal passe på min ven Du skal passe her meget på Hvis du falder hernede så er det ikke super godt Okay jeg ved ikke om øh, der må være et eller andet. Altså man kan ikke bare have åbent herovre Okay det, det tænker vi går vel Det tænker vi går. Kan vi også på en eller anden måde gå herud og købe øh... Hvorfor kan jeg ikke få en parkeringsplads? De har parkeringspladser Man skal vel et højere op Og oh, hvad er det der? Der, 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 der er et eller andet herude Er det sådan en spawnsted eller hvad? Bum der kan man ikke noget Lad os gå om på igen Vi har 40.000 kroner Vi er bare væk i to sekunder Nu har vi mega mange penge Køber vi et område Bling blong bling blong Sådan der Og så flere planter og sæde, steder og sidde Sådan der Okay vi skal købe en ny butik Beauty eller food Der er ikke nogen reroll Åh oh, det bliver vi nødt til at gøre Vi bliver simpelthen nødt til at gøre det Reroll oh! den er epic Okay, vil du hvad, der står, vi skal ikke købe mere elektronik eller clothing men der står ikke, at vi skal købe mindre General. Og den er epic. Den tænker jeg, at vi køber. Den til... Oh, den gik nedad. What? By less general Okay, rolig nu. Den var epic. Altså, nu må jeg lige slå bag. Den var her meget epic, den der. Bookshelf. Sådan. Prøv lige se det der. Ja, er du træt? Okay, var lidt. Okay, det er også fint nok, ikke? Jeg vil også være træt, hvis jeg arbejder derinde. Okay, men vi får 400 et eller andet. Han er ikke så glad, ham der. Vi skal gøre ham glad. Jeg er ked af det, undskyld, men prøv at høre. Okay, vi skal købe mere beauty og food stores. Oh! og der er en epic food store. Nej, hvor heldigt. Der er en epic food store. Se, nu er han glad igen. Det var godt. Det var godt. Prøv at se, vi er mega heldige lige nu. Vi får 555. 555. Hun har klædt sig ud. Det var super nice. Sådan der. Og oh ja, hvad, hvad, kan man få herinde? Hvad er det her overhovedet? Er det sådan en M&M's eller sådan noget? Jeg ved ikke, hvad det der er. Og det her. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Men det er så godt. Det er så godt. Hvad så? Nu skal vi have købt, øh, uh, mere beauty eller food. Åh, oh, reroll. Det er sige reroll. Mere beauty eller food. Åh, oh, det er clothing. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Jamen, den er epic. Vi gør det. Vi trodser ham. Åh, oh, se, han blev faktisk stadig glad. Prøv at se, han glad. Huh. Så Sådan, vi ikke købte det, han, det, han sagde, vi skulle. Så blev han stadig glad. 600 og hvad? 46. Vi får mega meget godt. Okay, ved du er. Area, hop over den der, fordi vi skal over her, og så skal vi købe endnu en Clothing Clothing Shoe store, har vi ikke købt det? Altså, jeg ved ikke, om det er nogen god idé Åh, oh, der står køb mindre clothing Åh oh, nej, mere food Ice cream, det har vi allerede Vi, vi reroller. Vi, vi skal have beauty eller food General, general Åh oh, nej, det er ikke så godt Okay, come on. come on Okay, general Nej, det er ikke så godt vi reroller igen Vi skal have de gode Food <gasps> Rare food store Ja yeah, Den er god Hvordan kommer den hen. Sådan der Ja yeah. Okay bum bum Og bum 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 Sådan der Ja yeah. Okay Det er godt Nu er vi faktisk færdige med anden sal Og så by area by railing Jeg har ikke købt Jeg har købt area Nå det er det her Okay så kører vi alt det her Prøv at se en favorit øh, mall, vi har lige nu Vi har sådan en total favorit øh, center jeg tror mere, det er center, det hedder. Plante for 2.000 kroner. Jeg ved ikke, hvor I køber jeres planter, men uh, I skal finde et andet sted. 2.000, det er lidt dyrt. Lidt dyrt for planter. Bling, blong, bling, blong. Der er alt muligt godt her. Men vi får alle mulige penge. Vi får 700 kroner i sekundet. Okay, vi har faktisk ikke råd til så meget mere lige nu. Vi, er lidt, vi, vi, skal lidt spare, måske, tænker jeg. Hvad sker der herop? What? Hvad sker der herop? Okay, det, det, er godt, det her. Ja, hvad kan man... What? Der er en mul, Der, no, det er biografer. Det er biografer. Nej, hvor cool. Nej, hvor sejt, det er biografer Okay, okay, det, ja, her, det er jo en fed øh, hvad hedder det, det er jo et fedt center Det er et mega fedt center, der er alle mulige ting i Og så screen og de her to, så er vi færdige med den Så kan vi over på den anden side Vi får 700, vi skal op på 1000, ikke? Vi skal op på 1000 Køb plante, bling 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 bling, bling. Ned med det her. og sådan der Og så projekter Vi får 792 nu, så er den færdig Så er den færdig, det var hurtigt, der er nogen, der havde bestilt billetter Men det, jeg kan lide det jeg kan lide jeres entusiasme. Så nu skal vi op og købe endnu en floor og en escalator. 93.000, oh, det er godt nok dyrt. Det er godt nok dyrt. Måske får vi parkeringen næste gang. Det må vi da snart gøre, ikke? tænker jeg. Vi må da snart få parkeringen, ikke? Hvis vi går herud. Hvor meget har I? Okay, han har rigtig meget. Vi har kun to. Jeg troede, vi havde mere. Damn, jeg troede, vi havde mere end to. <laughs> det tager lang tid. Og han har fem Hvorfor har han sådan en guld ting der? Hvorfor har han en guld ting? Jeg var også sådan en guldting. Han er sådan en lille ting. Okay, det er ret cool. Det, er, det er faktisk lidt cool. Det vil jeg også gerne have. Vi har 40.000. Vi kan næsten købe tredje sal. Næsten tredje sal. Eller anden sal, hvordan man nu ser på det. Sådan der. Bum. Okay, mit indkommer nu. 800. Nej, 900. Og hvad? 29. Vi har fået et brev. Vi har fået et brev. Vi har nu fået anden sal på. Vi har fået anden sal på. Tycoon Fact. Er det var bare det. det. Mode progress flår 2 ud af 4. Ud af 4. Hvad sker der, når vi når 4? Han har noget 4. Han har noget 4. Ham, der han har noget mere end 4. Okay. Lighting Og det her. Vi får plus 7 hver gang vi tager en af dem her. What? Plus 7 hver gang vi tager en. Det er for sindssygt Vi har næsten 1000 i sekundet. Der var ikke der tippede over 15.000 kroner. Det er noget af tip. Jeg ved ikke, hvem der gav mig så mange penge, men det er lidt meget. Okay, 20.000. General. Grocery store. Vi skal købe mere beauty og elektronik. Mere beauty og elektronik. Jeg kan okay, reroll. Uh, vi reroller, ikke? Vi reroller, helt klart. Beauty, beauty. Salon. Her er meget salon. Blink, blong. What? Det er dyrt, det her. Vi kører der alligevel. Vi kører der alligevel, ikke? Sådan der beauty. Og 16.000, det har vi ikke råd til. Vi on. Og oh, vi får et... Det er nu. Vi får 1000 i sekundet. Vi får 1000 i sekundet. Ej, men prøv at se, den går faktisk af. <laughs> hvis jeg står her, så går den stille og op opad. Hvis jeg står her, den går faktisk nedad. Det ah, er cool. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er overrasket over, at vores ting virker. Uh, som en god butik nu er. <laughs> okay, men hvis vi gør sådan her. Bum. Ja, en ting er opdaget. Ikke? Hvorfor er der hul i her? Altså, der var et hul, ikke? Og nu har de bare lavet sådan en sådan en, en, en gang rundt, så man ikke falder ned. Altså, jeg mener. Okay, kunne vi ikke bare have lappet hullet, ligesom her for eksempel? Det tænker jeg ville være en bedre idé, men okay. Før nok. Jeg forstår det ikke, men vi får lige nu 1000. Vi får stadig 1000. Jeg tror, at vi får selvfølgelig mere ikke, men man kan bare ikke se det. Det er først, når vi får 1100, at man ligesom kan se det igen. Hvis jeg gør sådan her, og sådan her. Og vi må snart åh oh, 31.000 kroner i, i uh, drikkepenge. Okay, vi kører en, uh, beauty eller electronic. Electronic. Hvad har vi nu fået? Okay, hvad hedder den der? Cool Vi har to. Okay, det er... Eh, er der nogen god idéer at have to? Måske, måske er det godt at have to butikker af den samme. Bare fordi... Okay, oh, jeg sidder fast. Bare fordi, at hvis der er så mange, der gerne vil klippes på den samme dag, så har man lige ekstra. Det tænker jeg... 1.100 får vi nu faktisk. 1.100. Den der. Okay, men... jeg os lige prøve at se på nogle af navnene, fordi der er andre navne også. Bank. Det lyder meget sigende. Det giver god mening. Fantastic Fiction Okay, fair nok Hvad står der der? Master Sushi Havde vi ikke en sushi butik herovre? Vi har en, en Okay, det er også lige meget Super Shoes Ikke dum Candy Lane Det lyder som, Den der hedder bare Diamant Det er også et godt navn, vil jeg sige Skal vi gå til Diamant? Lad os gøre det Hvad skal vi have? Nogle Diamanter eventuelt God idé Okay, så kører vi den her 20.000 18.000 bum, Confetti Confetti Over okay igen, øh, overpriced phones, jeg troede, vi havde talt om, at øh, det gør vi ikke. Vi, øh, overpriced phones, jeg ved ikke, hvorfor, jeg ved ikke, hvorfor, må jeg spørge noget, hvorfor er du her? Du går ind i en butik, der hedder øh, for dyre telefoner. Altså, jeg, jeg, forstår det ikke, vel? Okay, det er også fint nok. Det er også fint nok. Det, det oh. Køb mere beauty. Køb mindre general og clothing. Prøv at høre. Prøv at høre. Altså, ja, så bliver du mindre glad, hva'? Og her, der er candy butik, jeg ved ikke hvordan du kan blive mindre glad ved at købe en slik butik Altså hvad mere vil du have, det er slik butik Vi får mega mange ting for det her jo Vi får mega mange penge Slik butikker, det er bare noget folk gerne vil have Vi skal lige have det råd til den her, bum Sådan, så er det godt at du er mindre glad ikke Men prøv at jeg er mere glad, og det er det der tæller Men jeg tror faktisk at det bliver alt for den her video Jeg håber virkelig at I nød den, hvis I gjorde Må I altså meget gerne smidt like og subscribe til min kanal Og så er der altså ikke andet at sige Inden vi ses i næste video Hej